Den debat, der foregår lige i øjeblikket, om man skal forbyde omskærelse eller man skal tillade det, den synes jeg er meget snæver, vil jeg sige, fordi jeg synes godt, det må brede sig ud og handle om andet end forhuden eller ej, men også handle om identitet og hvad der er baggrunden for den omskærelse. Det er vigtigt for mig, fordi jeg jo selv er i den situation, hvor jeg er kæreste med en, der er ikke jøde, og som har været imod, at vores søn skulle omskæres. Så derfor så har vi haft en lang snak og en lang diskussion, om han skulle eller om han ikke skulle, hvor vi har haft 2 forskellige synspunkter. Og det har vi jo haft, siden han blev født for 3,5 år siden. Og det er jo så lavet en film om. Hej, jeg hedder Ulrik. Jeg er dansker og jøde. 4. generations dansk jøde. Normalt tænker jeg ikke over, at jeg er jøde. Det er bare noget, jeg er. Det kan jeg godt lide. I 1908 ankom mine bedsteforældre fra Rusland til København. Det eneste, de havde med sig, var nogle fine duer og en russisk samovar. Og så havde de selvfølgelig den jødiske arv med. En arv, jeg en dag skal give videre til min søn. Men det er svært, når man forelsker sig i en dansk pige, som er helt igennem leverpostejsdansker. Nogle gange så tænker jeg, kan du vide, hvorfor du ikke bare har mødt en jødisk pige i stedet for? Det ville jo også bare en hel masse problemer, så kunne I have holdt hele showet. Men det var hende, jeg ville have, fordi hun var smuk, og hun var helt sin egen. Hvad griner du af? Nej. Da hun besøgte mig første gang, ville jeg fortælle, hvem jeg var, og jo straks familiealbummet frem. Her er min mor. Og vil I høre min film? Ja, det vil jeg. Altså, jeg er ved at lave en film. Her er min far. Det handler om mig, filmen, hvor jeg prøver at finde ud af, hvad det vil sige at være jøde. Hvorfor? Hvad er det så vigtigt, om det er at være jøde? Vi er 3 børn. Min bror, min søster og mig selv. Men i dag er vi voksne. Min moster og hendes mand er jøder, og det er deres piger også. Så meget, at de tog til Israel for at finde deres mænd. Det er min farfar. Han kunne rigtig godt lide svinekød. Det spiser vi andre ikke, fordi det er forbudt. Mange gange smager svinekød det betydeligt bedre. Min farfar lever ikke længere, og det var hans forældre, der kom til Danmark i 1908. Og her er min mormor. Jeg siger dig, du tager mig ikke, jeg lover dig for, at jeg bliver rasende. Min mormors familie kom hertil i 1912. Der var hendes mor gravid, og hendes far blev bundet til masten, fordi han var så søsyg. Altså Ulrik, du gør det ikke, Ulrik? Nej. Jeg kan ikke sige, hvordan min mor og far mødte hinanden. Det kan de heller ikke selv huske. De har altid kendt hinanden fra deres forældre, der var venner. For det jødiske samfund i Danmark er næsten så lille, at alle kender hinanden. Det var noget af min familie, som Signe fik præsenteret en juniaften for 2 år siden. Nu er hun gravid med vores første barn. Det var gode tider. Vi dansede begge på en lyserød sky, og alt var bare spændende og fantastisk. Og så kom han, og alt var endnu mere fantastisk, og vi kaldte ham Felix, der betyder jøde. Men en dag var jeg til Brit Milah. Det er den jødiske rituelle omskærelse af drengebørn. Det var min fotografs søn, der lå på bordet, og min fotograf, der faldt om på gulvet. Det ser måske barst ud, men det er en del af den jødiske tradition. Jeg er selv omskåret, ligesom min far, min farfar og hans far. Men faktisk er det ikke kun en tradition hos jøder. For eksempel gælder det også for muslimer. Og mere end 70% af alle amerikanske mænd er omskåret. Så det skal Felix jo også. Jeg synes, det er middelalderligt. Ja. Jeg synes, det er middelalderligt at indskære et religiøst tegn i kroppen. Og jeg ved godt, at i USA har de gjort det i mange år, men de er jo sådan set også ved at holde op med at gøre det. Altså hvis Felix skulle, så skulle han jo bedøves. Så skulle det jo ikke være som indgrebet, eller hvad man... Noget andet er, at jeg synes, det ville være meget underligt at have en dreng, som havde et mærke på sin krop, som jeg slet ikke kan stå inde for. Og det fortalte jeg så til min mor, som begyndte at græde, da jeg fortalte det, fordi hun synes, det var så frygteligt.
Og også de veninder, jeg har fortalt det til, har virkelig reageret. Du har jo også selv set, hvordan folk reagerer. Jeg har jo ikke selv haft noget som helst problem med at være omskåret. Du har ikke noget problem med det, havde du haft et problem med det, hvis ikke du havde været omskåret. Men grundlæggende er det et problem for mig, at jeg ikke ligesom bliver forstået. At man ikke kan tage det til sig og sige, jeg forstår godt, hvor vigtigt det virkelig er for dig, det her. Jeg ved godt, at det er meget vigtigt for dig. Men samtidig så får jeg det næsten helt fysisk dårligt ved tanken om, at han skal omskære. Jeg har lavet filmen som en undersøgelse. Jeg har jo ikke vidst, hvordan filmen skulle ende, og ved ikke rigtig, hvordan filmen ender endnu, fordi den er ikke helt færdig. Men den er jo startet fra før vores søn blev født, og vi diskuterede de her emner, og frem til nu, hvor han er 3,5 år. Så det har været en løbende undersøgelse, hvor jeg dels har kameraet med ind i privaten, og dels også er ude og spørge vidt omkring familie og venner om, hvad vil det sige at være jøde, og hvor er den jødiske identitet henne. Jeg tror egentlig ikke, at jeg får noget endegyldigt svar på, hvad den jødiske eller min jødiske identitet er. Jeg kan sådan hænge det op på nogle knæer og sige, det er det, og det er det, og det er det. Men en egentlig kerne, det tror jeg ikke findes. Ikke for mig i hvert fald. Og sådan tror jeg egentlig også, at det er med identitet, når man søger den, at den opstår lige pludselig i nogle nye former undervejs. Og det er sådan en konstant bevægelse.